Du har selv brødrene ude og løbe. De skal løbe op ad Himmelbjerget. Se, det er meget farligt her med modkørende biler. Vi ser her The Champ, Christoffer Hillestrøm Nielsen. Christoffer Hillestrøm Nielsen, god tur. Ja, som nummer 3 ser vi Stefan Nielsen. Han ser ud som om han ikke rigtig er kommet i gang endnu. Vi ved, at han har en sportig indstilling, så han skal nok komme med. Og her ser vi Sidney Lee. Sidney Lee er kommet ud at løbe. Og her er The Running Man. Han er ustoppelig, urørlig. Der er ikke nogen, der kan tage ham. De er 2 meter høje og lægmuskler som en and.